Der er i dag gået 100 dage siden, at vi to blev forældre for første gang. Og jeg begynder at reflektere en lille smule over, hvor meget jeg har lært, og hvor meget der er sket på så kort tid egentlig. Virkelig meget. For mit vedkommende er jeg startet totalt fra 0. Måske mindre end 0 i forhold til at være forældre. Der er noget, jeg gik og tænkte rigtig meget på i den her tid her, det er, at der er meget information, jeg synes, der har været svært at få fat i. Der har været rigtig, rigtig mange råd og fortællinger fra øst og vest, og de havde det sådan lidt mere at støde imod hinanden og udligne hinanden, og så var det her rigtigt, og så var det her rigtigt, men så blev det her forkert. Jeg savnede lidt en eller anden form for ledestjerne, eller ikke en ledestjerne, men jeg levede faktisk snart jul i en ledestjerne, eller hvad jeg kunne bruge. Men jeg savnede måske et eller andet, jeg kunne læne mig op af informationsmæssigt, og også bare høre fra folk, som havde haft nogle oplevelser omkring det at være forældre. Nogle ægte oplevelser. Ikke det der, man ser på TikTok, hvor folk bestiger et bjerg med en nyfødt. Ikke desto mindre, så begyndte jeg at skrive nogle ting ned, hvad jeg følte, jeg havde opnået eller lært på de her 100 dage omkring det at være forældre. Og jeg var lidt ude på, om jeg skulle skrive det på Instagram, eller hvad jeg skulle gøre, men så tog jeg så fat i dig. Ja. Og så tænkte jeg, at det ville måske være mere nærmest at lave en video om det, så du også kunne komme ud med dit. Ja, jeg har også lært utrolig meget. Altså, det har jo bare været nogle sindssyge måneder, hvor man går fra at tænke, jeg ved ikke, hvordan jeg skal klare det her, til okay, det går faktisk ret godt. Der er ting, vi kan nu, som jeg næsten ikke havde turde drømme om for 2 måneder siden. Så vi har skrevet nogle forskellige ting ned hver især, som vi tænkte, vi ville dele med jer, og vi har ikke hørt hinandens punkter heller. Det er både, hvad jeg har lært, det jeg har skrevet, men også, hvad jeg synes er vigtigt for andre folk at høre. Ja. For jeg ville rigtig gerne selv have haft den her video her, faktisk. Ja. For 3 måneder siden, da Elliot han kom. Og faktisk måske på en dag inden det også. Ja, præcis. Og jeg tænker, vil du starte? Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg ligger sådan rimelig hårdt ud med en total kliché. Og jeg var sådan lidt træt af at høre på, at folk sagde det her til mig. Sådan, det fandt ud af, at jeg skulle være forældre. Og det er... Må jeg lige pause du hurtigt? Ja. Jeg er meget spændt på at se, om det er præcis den samme, jeg har skrevet ned på. Jeg har skrevet kliché. Okay. Må jeg høre? Altså, det er bare, at det er det mest fantastiske i hele verden. Okay, det kan jeg skrive ned. Det er det. Genialt. Jeg kan godt være lidt dybsindig i de andre, så jeg vil bare lige lægge ud med at sige, at jeg synes, det er fuldstændig fantastisk. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg synes, jeg har oplevet mange sindssyge ting i mit liv, og mange vilde ting og smukke ting. Ikke noget, som kommer i nærheden af, at jeg skulle være forældre og bare sådan se det der barn vokse på den måde, det gør. Ej, jeg bliver helt rørt. Jeg føler lidt i alt den fart, man har på sådan i livet som forældre, at man glemmer lidt at dvæle lidt ved det engang, fordi der er så meget survival mode nærmest. Ikke? Ej, men det er så rigtigt. Det er der var en af mine kollegaer, som spurgte mig, hvor savner du livet, før du blev far? Og jeg sagde til hende, jeg kan faktisk ikke forestille mig. Altså, det er så stærk en følelse i mig, det der med, at han er så stærk i mit hjerte, at jeg ikke kan savne noget, som ikke har med ham at gøre. Nej. Det er ret vildt. Sådan har jeg ikke haft det med noget før. Altså det skulle lige være, du kommer lidt tæt på, men ham der han overhalede dig faktisk. Hård start. Hård start, hold op. Hvad så er dit så? Det første jeg har skrevet ned, det er nemlig, det med at gå fra at være en individ til at være en mor. Det er en virkelig tung og svær overgang. Fordi det er som om, at den du er som person, det bliver tabt på gulvet. Og så skal man ligesom samle pustebrikkerne på en helt ny måde. Ja, jeg synes, det er smukt måde at sige, at du bliver sådan defragmenteret, og så skal du sådan samle dig selv som et nyt menneske igen. Ja, præcis. Det synes jeg er mega smukt sagt. Og først så er man, efter man ligesom er tabt på gulvet, så er man jo ikke, så er man ingenting. Du er kun noget for barnet. Rebecca, hun eksisterer ikke. Jeg er her bare for at levere mælk. Jeg er en madpakke, jeg er en ko, kan det, hvad man vil. Men når du så først er ind i morrunden, altså allerede nu efter 3 måneder, efter 100 dage, så har jeg allerede vendet mig meget mere til at være mor og ligesom kunne jonglere forskellige ting på en gang. Altså i går lavede jeg for første gang hjemme i min egen stue en mor-baby-træning, hvor Elliot han ligesom var med i træningen, og det var super hyggeligt, og det har jeg ikke kunne se var realistisk før. Jeg gjorde det i går. Det jeg hørte dig på at sige, det er det der med, at du sådan stille og roligt ved at finde ud af, hvem Rebecca er, udover at være mor. Præcis. Altså sådan sammen med at være mor måske. Og den her rolle spiller både i mit privatliv, men også i mit arbejdsliv. Fordi jeg har også kunne finde ud af, hvem er jeg overfor jer nu, overfor YouTube generelt. Og hvor meget skal Elliot være med. Og det er stadig noget, jeg er ved at finde ud af, men...
Ja. Vi bliver bedre hele tiden, når vi finder mere ud af det. Helt sikkert. Skal jeg se en gang her. Den er faktisk meget god. Den kommer sådan rent kronologisk, synes jeg faktisk, det passer meget godt. Det er, lad være med at fortvivle, hvis det der med, at skulle være forældre til et barn, ikke kommer 100% naturligt til dig med det samme. Det kom ret naturligt til dig. Jeg oplevede det slet ikke naturligt. Jeg kan faktisk huske, da jeg blev født, at jeg sådan lidt... Min hjerne skal lige forstå, at nu er der en til. Det er som om, at min hjerne begynder at slå lidt knuder på sig selv, ved sådan at regne den ud, at nu skal vi jo gøre nogle ting, som gør, at han kan overleve. Og jeg har på et tidspunkt haft dårlig samvittighed over det op. Det tror jeg, der er ret mange, der får. Fordi at jeg hele tiden er klar over, at det er noget, der kommer. Jeg har også meget rationelt tænkende på den måde. Jeg havde ikke den der, hvor jeg pludselig bare tager en cardigan på, og nogle briller, og altid læser godnathistorie for min dreng. Altså, det skulle jeg lige lære. Jeg håber, det kommer stille og roligt, og det kommer med, at jeg ligesom har vokset med opgaven på den måde. Det er lidt bare for, at hvis der skulle herske nogle dårlige samvittighed derude, det synes jeg ikke, man skal have. Så længe man føler, man rykker sig. Jo, det kom vel ret naturligt til mig. Jeg kan jo godt lide også det der med at hygge og læse godnathistorier og synge. Og jeg glæder mig til, at han også elsker det. Og det er ikke kun mig, der sidder og læser Peter Pedal, og han ikke fatter noget. Ja, det er sådan 80% for din skyld, 20% ham. Ej, godnatsangene kan han godt lide. Ja, det er det. Dem fatter han virkelig til ro. Meget apropos, at jeg ligesom nu kan sidde og spille guitar for mig om aftenen. Ja. Det er noget, som har... Det giver bare mig sindssygt meget, altså i forhold til at føle mig sådan knyttet til ham. Og bliver hele tiden knyttet sig stærkere, og det bliver stærkere. Så har jeg skrevet første baby. Man går fra at vide intet, og skal lære alt. Man skal lære, hvordan man skifter en ble. Ja. Altså, hvad du skal bruge til at skifte en ble. Hvordan man gør alt. Du har aldrig prøvet at være forælder før. Du har kun fået rigtig mange råd, læst en masse ting. Men der er bare så stor forskel på at tro, man har styr på det, til så pludselig at stå i det. Det er to vidt forskellige ting. Det er som om... Jeg tror, dem, der har kørekort, vil nok også synes, at teoriprøven er væsentligt anderledes end den praktiske prøve. Altså helt nede i sådan noget som både servietter, skal ikke. Det er det. Hvilket jeg troede, man kun skulle, ja. Og nu gør vi det slet ikke. Ja. Det gør vi selvfølgelig, når vi er ude, men derhjemme slet ikke. Ja. Hvor meget tøj skal man bruge? Hvor lang tid skal de bruge det tøj? Hvornår skal man gå op i en størrelse med ble? Det er sådan nogle helt lavpraktiske ting, som man virkelig lærer løbende. Da jeg skrev det her ned i starten, så tænkte jeg også meget på bare det med, hvordan man får en baby til at sove eller få ro på ham. Allerede det har vi meget mere styr på i dag. Altså vi ved, hvordan vi gør. Så hvis og når vi pludselig skal have barn nummer to, så er man ikke lige så bange for det. Nej. Fordi man føler, at man har været igennem det. Man ved, hvad det indebærer. Det skal nok blive nemmere. Skal jeg ikke springe videre til mit punkt for det? Fordi det er faktisk sådan meget... Jeg har noget, der linder sig lidt meget godt. Lidt meget godt. Det er, at det er sjovt, det skal nok komme. Ja. Det skal lige have noget kontekst her. I går, der sad vi på en café og drak en kop kaffe hver sammen med Elliot. Og mens du sidder og armede Elliot på en café. Ja. Hvis du havde sagt, at jeg ville kunne det for 2 måneder siden, så havde jeg troet på det. Umuligt. Det var, altså jeg sagde det også til dig. Jeg sagde det, det her, det er lidt specielt for mig. Sådan at, for det her, det er en af de ting, jeg har glædet mig allermest til. Jeg havde virkelig nogle forestillinger om, at jeg skulle have en tyk trøje på, et halserklæde, og så sidde og læse avis, mens jeg havde min søn på skødet. Han skulle bare ligge og sove, og det skulle være rigtig dejligt. Det eksisterer fucking ikke. Altså, det eksisterer slet ikke. Ikke den første 2 måneder i hvert fald. Der var det gone. Hvis du er sådan i startfasen, når du tænker, hvad skal der lige ske her? Altså, det her det bliver nok ikke særlig sjovt, hvis han skal græde de næste 18 år. Det kommer, og det kommer faktisk hurtigere, end jeg havde tog håb på. Det er godt spændende. Der kommer vitamin-kliché. Bum. Det bliver nemmere. Og det er jo egentlig bare det, du lige har sagt, ikke? Altså, jo. Vi lærer hele tiden, og det bliver nemmere, og han bliver sjovere. Man skal også huske at give sig selv credit, fordi det bliver nemmere på den måde, at hvis du starter med at løbe 5 km, og du aldrig har løbet før, så er det hårdt. Men jo mere du løber de her 5 km, jo nemmere bliver det. Med andre ord, så bliver du også bedre til at være forælder. Det er ikke kun bare noget, der bliver nemmere. Det er fordi, at hvis du gør det arbejdet, hvis du lægger timerne i og energien i det, så bliver det nemmere, fordi du bliver en bedre mor, og han bliver et bedre barn også faktisk. Det var sundhedsplejersken, der sagde det til os på et tidspunkt, hvor jeg sagde, at jeg føler, at vi har et ret nemt barn. Og hun sagde noget, som var lige ved at få mig til at græde, det var, at det kan også bare være, at I er ret gode.
Og det, jeg havde slet ikke turde tænke på mig selv som værende en god forælder. Det bliver nemmere, fordi man selv bliver bedre. Noget, som jeg også har skrevet ned, det er at komme med en lille anbefaling. Prøve at kaste sig ud i at gøre nogle af de her mor-baby ting. For eksempel mor-baby træning, eller mødergruppe, eller... Babymassage her. Babymassage skal jeg snart til. Hver gang jeg har været til sådan et arrangement, så har jeg lært noget og kommet hjem med noget nyt. Og også ikke kun nye øvelser, men også ny selvtillid over, at jeg turde kaste mig ud i at gøre de her ting. For det vil påvirke mig til næste gang, at jeg tør gøre endnu mere, eller ved, det er muligt, så jeg kan godt. Jeg kan huske, at du hentede mig i lufthavnen, for eksempel. Ja. Altså. Ej, det var så grænseoverskridende. Ja, det var så sejt, altså. Jeg kan da huske, at jeg var ude at rejse med min kammerat, og de sagde sådan, okay, jeg kan lige om at skille min kæreste ud. Hun henter mig ikke i lufthavnen, og hun har ikke lige født et barn. Ej, det var virkelig vildt. Men det er sådan nogle ting, det er du faktisk ret god til, synes jeg. Jamen, jeg prøver virkelig at bryde mine egne grænser og gøre sådan nogle ting, og det vil jeg virkelig anbefale. Jeg ved godt, det er virkelig skræmmende og hårdt i starten, men jo mere du gør det, jo mere tør du. Ja. Så det er bare en lille anbefaling. Det er også sundt for dig at snakke med andre, der står i samme situation. Det var min lille ting. Min næste er ikke så meget en anbefaling, jeg som det måske en slags, jeg vil ikke sige advarsel, men en gør opmærksom på, at man skal passe på med at tage imod for mange råd fra folk, der ikke kender dit barn lige så godt, som du selv gør. Jeg oplever, der er rigtig, rigtig mange, som rigtig gerne vil kloge sig på min vej. Og de gør det af kærlighed, de gør det for at give noget videre, give noget viden og sådan. Men nogle gange kan man godt, jeg kan godt blive lidt stolt og sådan føle, jeg kender, altså jeg har kendt Elliot længst, trods alt. Nogle gange har vi taget imod nogle råd, som har vist sig ikke at virke. Så er vi så blevet det klogere, men i den proces har vi nok tænkt, okay, det her menneske ved bedre end jeg gør. Med andre ord, så er det sådan lidt med at huske, at du kender dit barn bedst. Ja. Jo, fordi nogle af problemerne er med folk, der har haft børn for mange år siden, sådan vores forældres alder. Der er nok sket noget siden. Ja. Jeg tror ikke, at man ikke skal lytte til sine forældre. Man skal bare huske, at det er 30 år siden, og der er sikkert også ting, som de har glemt, hvor hårdt det er. For når man hører, hvis jeg spørger min mor, hvordan var jeg som lille, jeg var perfekt. Mm. Jeg var fuldstændig perfekt. Mm-hmm. Og umuligt, jeg har været det. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg kan huske, at jeg var ret slem til at tisse i bukserne. Og jeg var først 4, da jeg tabte solen. Den her, leder faktisk også ret godt videre til min næste Vi har ikke aftalt noget. Det er sygt nok. Men vi har jo selvfølgelig også gennemgået mellem de samme ting. Ja, vi har snakket meget om også ud over den her video. Mm-hmm. Hvis du er pårørende, eller du kender nogen, der har en baby, og du gerne vil lave en aftale med dem, eller ses med dem, så please ikke prøv at gøre dig klogere på, hvad der kan lade sig gøre og ikke kan lade sig gøre med en baby. Altså forældrene, de skal selv finde ud af, om baby overhovedet har lyst til det, om forældrene har lyst til det, om der er overskud. Også fordi vi får bare dårlig samvittighed som forældre, hvis I siger, at det kan man godt. Hvis du ikke har et barn, så please ikke sige, at det kan lade sig gøre, for der kæver. Sådan en køretur på en halv time i stillhed, altså det er fint nok. Det er stadig en lidt lang køretur, det er fint nok. En halv time med en baby, som ikke har lyst til at være der. Det er et meget. Præcis. Det er et simpelt meget, og det betyder bare, at når vi så endelig er kommet hjem til vedkommende, vi har en aftale med, så er vi allerede trætte fra starten, fordi vi har lige gennemgået et helvede. Ja. Et godt råd det er ligesom at prøve at gå til det med en slags nysgerrighed. Er det her okay for dig? Og prøve at være rummelig for din ven, veninde, whatever, som har et barn. Det vil vedkommende, som har et barn, sætte meget, meget, meget større pris på end dit forslag om, at man bare kan indlægge ammetid på færgen på vej til et eller andet. Ja. Man kan godt blive lidt hurtigt stødt på manchetterne, det kan man altså godt. Og det lyder måske også en lille smule sart, men prøv at få et barn, så skal du nok kunne se det. De fleste, der har børn, de sidder og råber i skærmen, ja for helvede mand, børn, det er præcis sådan, jeg har det. Men man kan så, og så vil jeg så sige, at der er en streg tilbage til, at det bliver nemmere. Den, du kender, som har et barn, skal nok komme dertil, så prøv at være lidt tålmodig omkring. Rigtig godt råd med, at ligesom lægge en føler ud til forældrene, at det her er realistisk. Præcis, og være ydmyg omkring. Altid til hjem til forældrene, altid have kage med. Ja, det er en god idé. Okay, helt sikkert. Den jeg har, det er, at det går op og det går ned for alle mennesker. Og det gælder ikke kun folk, der har børn, det gælder jo alle mennesker i det hele taget. Men det kan være sådan lidt mere uoverskueligt. Der kan være svære dage, der kan være hårde dage, der kan være gode dage, der kan være lette dage. Det hele er ligesom en del af pakken. Jeg har typisk oplevet, når jeg nævner over for andre sådan forholdsvis nybagte forældre. Jeg synes, det kan være svært en gang imellem, at de finder ro i at høre mig dele mit ud.
Og jeg er faktisk begyndt at eksperimentere en lille smule med folk, jeg møder, som har lige fået børn at sige, hvad jeg synes har været rigtig, rigtig svært. Jeg oplever virkelig, at folk bliver sindssygt glade, når jeg deler ud af mig, så de bare siger tusind tak, fordi du siger det, for jeg har været bange for at sige det til andre mennesker, ja. At jeg ikke altid har en helt lyserød hverdag, hvor alt bare er helt fantastisk. Ikke? Fordi så føler de sig ikke alene omkring, at det også er svært, fordi de sikkert også har en følelse af, at det hele skal bare gå helt lineært og godt. Ikke? Men jeg synes bare, det der med, jeg bliver selv glad for at høre, at andre de går over bøvlen med de samme ting, som jeg gør. Og igen, også derfor, jeg synes, det er fedt, at vi laver den her video, til at andre måske kan spejle sig i det. Jeg tænkte også bare, at jeg ville komme med et klassisk råd. Det var nok det allerførste råd, vi fik, og det er det, vi har brugt allermest lige i starten. Hvis baby græder, så brug checklisten. Nå ja. Ikke? Er han sulten? Har han lavet i blæen? Er han træt? Hvordan er hans temperatur? Er han sulten? Altså altid tjek maden. Nå igen? Ja. Ja, det er sjovt. Og det er jeg var rigtig god til at gøre. Hver gang han græd, så var det hen til. Boobies. Og så bare blive ved med at gennemgå den liste til, at han stopper med at græde. Det leder mig videre til min sidste lille mini. Mm-hmm. For der kommer jeg med et generelt råd her. Nu kommer jeg lige med et råd til fædre. Og det er bare det her med, at det er helt naturligt og normalt, at baby det første stykke tid primært har brug for mor. Så mange fædre, de kan godt føle sig overflødige. Ja. Så måske føler du ikke, at du kan hjælpe lige så meget til med baby, men du kan hjælpe til på så mange andre måder. For eksempel, moren hun sørger for at holde baby i live, så hvis du bare sørger for at holde mor i live. Altså Victor han var rigtig god til at sørge for, at jeg fik mad og få gjort rent og handlet ind. I kommer begge to til at have frustrationer på hver jeres måde. Lyt til hinanden, snak med hinanden. Min sidste, det er faktisk en super lavpraktisk en. Den er også lidt lettere. Det er faktisk en lidt glad note, fordi du sådan set meget godt. Okay. Faktisk også et godt råd, det hedder så, når baby er vågen, så er det babytid. Det kommer så lidt af, at jeg prøvede at kombinere ting, jeg gerne ville, med hans vågne timer. Ja. Det er to ting, der spiller ikke nødvendigvis sindssygt godt sammen. Ikke hvis det betyder, at jeg gerne vil læse, og han gerne vil lege. Men til gengæld har jeg flere vågne. Det skal nok være tid til mig også. Ja. Og hvis der ikke er det, så går det nok også, fordi han kræver lige det mere assistance, end jeg gør. Ja. Baby vågner, klap bogen sammen, eller hvad end du har gang i, så er det babytid. Ja. Og det er også noget, som... Læg mobilen. For det er også noget, der ligesom hjælper mig til at give mig god samvittighed som far. At jeg smider mig selv til siden nu, i de næste 2 timer eller sådan noget. Ja. Nu er kun 3 måneder gammel, altså det er jo ikke alverden. Når baby er vågen, så er det babytid. Tak fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej! Lille kus til dem alle sammen. Løft den nakke. Og du løfter hovedet. Sindssygt flot. Amen, wow. Helt trivtog i barnevognen. Hvor skal vi ikke have enige med dig? Wow, skal vi lige vise far dagens outfit? Han øver sig i at vende sig om. Han kæmper. Kom så, Els. Du har det næsten. Kom så. Dækki. Kom så, skat. Du er så tæt på. Ikke have, for jeg vil hellere have Coca-Cola.